Smukt. Kan du se, hvad han sagde? Et helt nyt menneske. Ja, herligt. Hvad laver du her? Hej, direktør. Jeg er direktør. Jeg er direktør. Selvfølgelig er direktør. Blæ, direktør. Det var direktøren. Ja, jeg skal til månen for tredje gang i denne her uge. Og nu kan jeg ikke nå 16:32, så jeg bliver nødt til at tage bumleraketten. Jeg kan ikke mere, vrøv, nap en af disse her og bliv et helt nyt hulkort. Sådan her. Hurra for gamle dage. Det her, det var lige ved at blive mit Waterloo. Ah, taget er slapt. Jamen, deres majestæt. Taget er slapt. Rød, jeg sagde, slaget er tabt. Ja. Og nu er der ikke tid til at vinde et nyt. Stik mig lige, deres majestæt. Kig op. Tak. Ha! Nu kan jeg blive et nyt menneske. Farvel. Og inden der har kejseren selv en ekstra kikkert. Rav. Kejserens nye knæer. Det var et slemt slag for os. Ja. Godt, at vi har dem her. Det er den bedste øl, jeg har smagt i mit liv. Ja, de ved nok, hvad de gør på bryggeriet i Karlsminde. Ja. Tænk, hvis man boede der på egnen, så behøvede man bare at sige, må jeg få en Karlsminde-eksport?